Det der med at slage, det vil jeg så sige, det er jo lidt svært, ikke? Fordi det er jo en kæmpe oplevelse, ikke? Jo, jeg synes, det var svært, ikke også? Så... Men du var med til selve fødselen, ikke? Jo, altså jeg fik jo så ringe der til fødegangen der, og det kunne godt være, at jeg havde været sådan lidt op at køre, fordi de bad mig nu også om at slappe af, selvom jeg synes nu, jeg var rimelig rolig. Ja, men de fik i hvert fald bestilt en ambulance og sådan noget, nu når det skulle foregå med kejserne, så var det jo vigtigt, at vi kom hurtigt ind, og jeg nåede næsten ikke engang at fik lagt rør på, da så min kone så stivende, hun sådan lige lidt i blæs og tænker, åh nej, hvad sker der nu? Så siger hun det næste, nu er der pres, nu føder jeg. Ja. Og så må jeg nok sige, så må det jo lige ringe op igen, ikke? Også for at høre, hvad vi så gjorde. Men så blev det så både med akutbil og... Så det var med fuld udrykning med to ambulancer og akutbil. Det var næsten ligesom at være med i en James Bond-film, tror jeg. Okay, ja. Så der, ja. Så. Jamen altså, jeg ved det jo fra mig selv, ikke? Også min kone Paloma, som hun hedder, det, dengang hun skulle føde, det var jo også... Ja, det var jo også en kæmpe oplevelse, og jeg var da også helt rundt på gulvet, ikke? Også, så, men altså, sådan er det jo at blive far, kan man jo sige, ikke? Altså, det er jo noget helt fantastisk, ikke? Men for ligesom at vende tilbage, er der ellers noget, du sådan kan fortælle om dig selv? Der var jo noget med, at du er gift for anden gang, ikke? Ja. Eller, ja. Det er så, at det er med den samme kone, så... Okay. Men, det er jo fordi, at da jeg mødte, min kone, der, det, alting det gik sådan lidt, lidt for hurtigt, vil de fleste nok sige, ikke? Jeg har jo ikke kendt hinanden i... Ja, hvad har jeg kendt hende i 3 måneder, der solgte jeg mit hus, og jeg tror, at efter 4 måneder, der købte vi en bil sammen, og der gik jo ikke, der gik der et år. Ja. Så skulle vi jo giftes, fordi så skulle vi købe et hus, og... Ja. Men sådan noget bryllup, det var vi ikke helt enige om, hvordan det skulle foregå. Jeg mener jo godt, man kunne planlægge det på 14 dage, men... Men så vi var lige oppe på Rådhuset en tur først, og så blev det jo så holdt hemmeligt. Så, så på etårsdagen, der blev vi så kirke i benzin. Så, okay. Så det er derfor, jeg har haft 2 bryllupper. Et på Rådhus og et i kirken. Okay. Så. Jamen, det er jo fint så. Jo. Ja. Det var så også lidt heldigt, fordi at min far, ham har jeg jo først mødt nu her for 3 år siden. Nå. Så han nåede jo lige at komme med til mit andet bryllup. Ja, jamen, det var da dejligt. Hvad er det så, der har gjort, at du først har mødt ham for 3 år siden? Jamen, jeg har min mor og far der, de var ret unge dengang jeg blev lavet. Så de flyttede sådan, eller hvad skal jeg sige, det var nok nærmere min mor og far, da min mor var ude at tjene, hun blev hævet hjem. Så sådan unge mennesker, ikke, det falder jo bare fra hinanden. Altså der har aldrig været noget sådan med at han ikke har haft lyst til at være sammen, men jeg tror simpelthen bare det har været alderen der har gjort at de ikke har kunne finde sammen. Ja. Men du har nok altid haft en trang til at ville vide, hvem din far var, og snakke med ham og sådan noget, ikke? Nej, det er aldrig. Nej. Det har ikke. Nej, det synes jeg ikke sådan. Okay. Hvad kan man sige, i de unge år, der tænker man jo ikke sådan så meget om, ikke? Min mor har jo altid været der, det har kun været hende, og så dengang jeg sådan begyndte at blive ældre, og sådan noget, hvor man sådan begyndte at tænke lidt mere over tingene, ikke? Og så... Ja. Så de tanker, der kom op, ikke? Jo, selvfølgelig var jeg jo nysgerrig omkring med min far, og jeg kunne godt tænke mig at møde ham, men jeg synes jo, som da jeg var barn, helt ung, ikke? Også, at han ikke har taget kontakt til mig, jo, så kunne det jo godt være, at der var sket noget i hans liv, at der gjorde, at han ikke ønskede at møde mig. Ja. Og så var jeg jo sådan lidt bekymret for, om jeg nu laver rav i hans liv, ved at lige pludselig dukke op, og jeg synes, når jeg ikke havde sådan helt vild trang til at skulle møde ham, så er det ligesom bare... Ja, så er det glædet lidt hen, altså, ja. Og så, jeg kan jo så takke min kone for, at jeg har mødt hende, for jeg kan huske, at vi skulle til noget familiefest, hvor vi sagde, jeg har vidst hele tiden, at han boede i Sunds, og så kørte vi så igennem Sunds, og så hele vejen, ikke? Jeg sad og kiggede til højre og venstre, og er det min far, er det min søster eller bror, eller hvad det er, så gav hun mig et sparket til, at jeg skulle opsøge ham jo. Ja, hvordan var det så første gang, du så din far? Altså, det må jo alligevel være noget en speciel oplevelse, ikke? Jo, det var meget spændende. Ja, jeg husker godt køreturen til Sunds der, det var godt nok... Det er næsten mere spændende, end at være så et studie her. Ja, det er slet ingen tvivl om det. Så selv at være. Men det var fantastisk, ikke også? Det var lige fra start. Jeg snakkede med ham så om, at jeg kendte ham hele mit liv, ikke også? Ja, det har du jo lidt på en måde, også generne i hvert fald, ikke? Jo, det kan man jo se, jo. Nu viste det sig jo så også, at min far, han er jo faktisk gået med samme tanker, som jeg har gået med. At nu når jeg ikke har mødt ham, og det kunne jo også være, at han ville lave rav, hvis han kom ind i mit liv. Jo. Så han har også gået lidt med lysten til, men sådan at lade det ligge jo. Ja. Så han var faktisk også glad for, at det skete, ikke også? Ja. Ja. Og jeg er så aldrig over, jeg har så fået 3 søskende også der, og jeg har aldrig været en hemmelighed for dem. Altså de har vidst, at der har været en storebror et eller andet sted,
De har så også gået og spurgt mig efter mig, så de har min lille søster der, hun har så sagt til mig, at hvis jeg ikke var dukket op der, så var det nok ikke gået ret længe, før hun så har opsøgt mig, fordi at de har stillet mange spørgsmål til min far omkring mig, og han har sagt, at han ville ikke blande sig i det der, fordi han synes ikke, at han ville. Så har de jo så sagt, at så ville de blande sig. Jamen det er jo tit sådan, at familie vil jo bare gerne finde sammen jo. Altså, man har et eller andet trang til, at man skal vide, hvem de forskellige mennesker er. Og det tror jeg, det gælder stort set alle mennesker, mere eller mindre i hvert fald. Jo. Så, men det var i hvert fald noget en oplevelse, som du kan fortælle her på CV. Jo, altså, men også altså det sjoveste ved det, altså nu har jeg, han har jo aldrig været der i min opvækst eller sådan noget, men der var simpelthen så mange lighedstegn mellem min far og så mig. Sådan. Det synes jeg, det er lidt fantastisk jo. Ja. Okay, jamen det var jo en dejlig historie lige at få på TV her, kan man sige. Men nu for ligesom at springe lidt tilbage til cyklingen. Hvad har du egentlig deltaget i af forskellige ting omkring cykling? Jamen jeg har været med i nogle DM'er herhjemme. Sporten har jo aldrig været sådan helt vildt stor, så når jeg siger, at min bedste placering ved DM, det er en anden plads, så er det jo ikke sådan, at man skal blive helt. Fordi jeg tror, at dengang vi startede med at køre, der var der i den bedste række, jeg kørte. Jeg tror, at vi var 4 eller 5 deltagere der. Ja. Så det. Men man kan sige, at jeg er den evige toer der i det der sammenhæng der. Okay, ja. Hvad så, når du tager rundt og laver opvisning? Hvor mange opvisninger tager du ind rundt og laver i løbet af et år? Ja, de sidste 5 år, så der er det ikke været ret mange, men der har været nogle år, sådan, hvor sådan hele sommeren, der har næsten hver weekend været booket ud til krammermarked og dyreskue og om vinteren. Sådan, så er mange gange i indkøbscenter, sådan, og når der er nogle arrangementer sådan, i weekenden, der, så er man rundt der. Hvad har du så nærmere på lige inden sådan en opvisning? Jo, det har du. Det er jo altid spændt. Ja. Jeg skal jo også være lidt spændt, ellers så yder man jo ikke det bedste. Nej, det kan man jo sige. Men angående, når du laver opvisning, er du så nogensinde kommet til skade, eller er det mest, når du træner derhjemme? Eller? Nej, altså, som regel, så går det jo efter planen. Ja. Det er jo også mange gange sådan, så inddrager vi jo lidt publikum i det, sådan at man kører henover. Hopper henover sådan, så det skal helst lige ligge på ryggraden, inden man begynder med sådan noget, for det er jo lige men jeg tror, jeg har en rigtig god historie, jeg kan fortælle omkring, hvor det var tæt på at gå rigtig, rigtig galt. Okay. Så det var til Supercross nede i Herning, der var vi nede og optræde i pausen der, og så lige inden mit sidste stunt der, vi lavede det sådan fra 2,5 meters højde, hvor man så dropper ned der, der har jeg så haft min medhjælper med ude. Han ligger så sådan lidt ud fra en høj kant, hvor jeg så står op på kanten, og så har vi så bildt publikum ind, og jeg skulle hoppe hele vejen ud over ham. Han ligger sådan 2-3 meter ude. Ja. Og så lader jeg, som om det sådan går galt, og så lander jeg så med et hjul på hver side af ham, ikke også ligesom om sådan, wow, ikke også. Og vi laver jo det nummer, der er det, vi har gjort mange gange, at køre ud, publikum bliver helt vildt, og vi stavler sådan en høj stabel op, og jeg kører op, og så da jeg hopper ned der, så krankboksen, det er den aksel, der sidder, hvor pedalarmene er skruet fast på, den knækker. Så begge mine fødder der, de hamrer bare i jorden der, ikke også, og jeg sætter mig ned på stille og vælter der, ikke også, og det går virkelig ondt der, ikke også, jeg slæver mig sådan lidt om bagved der, og min kammerat der, han er sådan helt ligebleg i hovedet, så siger han, at han skal bare tage det roligt, ikke også, fordi jeg har det sådan okay, ikke også, jamen det er ikke det, siger han så. Så siger han, så, hvad var det lige, du lavede lige inden du hoppede ned der? Ja, det kan jeg sgu ikke lige huske nu. Jamen, der landte du med et hjul på hver side af mig. Prøv lige at tænke sig, hvis det var sket 2 sekunder før, ikke også? Jo? Så er det godt nok. Så er han ikke. Ja. Så er han i hvert fald sgu en tur på sygehuset, kan man sige. Ja, lad mig sige, næste gang vi skulle lave det nummer, der ryster han lige lidt. Det var svært lige at ramme der. Så. Ja. Hvad så nu, når du drager publikum med? Er der ikke samtidig, at det har folk ikke lyst til at. Det tør de simpelthen ikke? Sådan noget. Jamen, det er på frivillig basis. På frivillig basis. Ja. Så det er simpelthen noget med, at du siger, hvem har lyst til at være med til det her, og så kommer de bare ud på banen? Eller? Ja, der er jo altid nogle modige.